Det er det ender galt. Jeg ender sikkert længere væk, end jeg var. Ja. Smukt. Hvad er hilser alle sammen? Jeg står her på Matrix foran en båd, og vi har sejlet hele vejen. Eller jeg har sejlet. Der er ikke andre på den her båd. Det er der ikke. Jeg sagde, det er der ikke. Okay, okay, der var en anden en. Super. Det er Koma. Det er Dingo. Det er Koma. Vi har sejlet hele vejen på den her smukke, virkelig fortryllende båd. Som vi helt afgjort selv har bygget. Ja, ja, det er ikke nogen andre. Det er slet ikke Danish Gamer eller noget. Det er os, der har bygget den. Vi har været rigtig produktive. Lige præcis. Og hvor har vi har lagt til land her ved den her bro? Og jeg ved ikke, det der, du lige fjerner, det ligner lidt. Det, der var ikke noget. Nej, det var ikke noget. Men vi skal i land nu, fordi jeg synes jo, Koba, at det er rimelig lang tid siden, vi har haft en ordentlig prank her på Matrix, ikke? Det er det. Det er faktisk ved at være rigtig godt stykke tid siden. Ja, faktisk så har jeg aldrig nogensinde været med til en, så det er pænt af dig, at du gider hjælpe mig. Jamen, det er pænt af dig, at du vil hjælpe mig. Så det er jo... Ja, dejligt, så hjælper vi hinanden. Yes. Så, skal vi gå i land? Det synes jeg. Eller hoppe i land. Au, det gjorde lidt ondt. Planen er jo, at vi skal lave en slags påskeprank, selvom det slet ikke er påske mere, ikke? Det er jo fordi, vi prøver at narre fjenden nu. Ja. Så de er skide vikinger. Så de tror rigtigt, det er påske. De har ingen tidsfornemmelse overhovedet. Nej. De lever efter en eller anden gregoriansk kalender eller noget. Det er ja, der ingen, der kender. Lad os bare sige det. Ja. Så vi skal bygge en påske her. En meget smuk en. Ja. Og den påske her, den skal jo kunne et eller andet. Den skal gøre Danish gamers hverdag rimelig besværlig. Fordi... Alle hader kyllinger jo, hvis der er for mange af dem. Helt afgjort. Ja. Der er ikke noget værre. Nej, så hvad nu, hvis vi lavede en kæmpe påskehar her på hans skib, der spytter æg hen i hans lejr, så han bare bliver oversvømmet af kyllinger. Det synes jeg lyder som en rigtig, rigtig god idé. Det synes jeg også. Så måske skulle vi lige prøve at lave et design, og så lige se, om vi kan få lavet et andet fedt. Ja, det synes jeg. Hvad laver vi så herude, Dingo? Det ved jeg ikke. Ej, okay, vi skal jo have en masse dejlig clay til den der kanin, ikke? Jo, vi har arbejdet lidt på design, og der er vi nået frem til, at vi skal bruge en masse clay, ja. og det er så light gray og hvid, ikke? Jo, det hedder det i hvert fald, men det er ikke rigtig de farver i virkeligheden, åbenbart. Nej, men så vi skal have minet en masse clay, vi kan bygge vores påskehare. Og der er faktisk en mine hernede, som jeg har kigget lidt på, for jeg vidste jo godt i forvejen, vi skulle bruge lidt clay, så jeg har været hernede. Jeg har bare ikke taget så meget. Men... Nej, så vi skal lige have minet en god lunds. Ja, så bare se, der er masser her, ikke? Dejlig, dejlig clay. Så har vi ligesom de farver på plads. Kan du sige noget mere om designet andet, end at det er en hare, eller? Umiddelbart, så er det den pæneste hare, der findes. Det er sådan set det eneste, jeg kan sige. Nå for alberne. Den er lidt firkantet, men det kan næsten ikke undgås jo. Jamen, det skal nok blive rigtig godt. Det er helt overbevist om. Hvor meget clay tror du, vi skal bruge til det her? Jeg tror et par stakker af hver farve. Ja. Måske lidt mere af det light gray end det hvide. Det tror jeg vil være godt. Vi tager sgu bare det hele. Der er ikke nogen, der nogensinde kommer her nærmest mere jo. Nej, det er i hvert fald ikke så tit. Det er trist. Det kan godt være, at vi måske også lige skal lukke det her til, så man ikke kan se ind udefra. Ja, det ser ikke så godt ud. Og det kan vi lige ordne bagefter, men nu fristes jeg jo næsten til at spørge, har du haft en god påske? Det er jo faktisk lidt... tilbage i påsketemaet. Ja, altså umiddelbart nej, fordi jeg fik ikke noget gækkebrev i år. Jo, jeg fik et gækkebrev, det var fra Føtex, sådan noget, de sendte til alle. Det var lidt... Jeg fik ikke et fra Føtex, så det er ikke været til alle. Nå, okay. Så lidt specielt har du været. Ej, det var sådan, det var rimelig sjovt faktisk, fordi der stod ikke noget med Føtex, der stod bare, kan du gætte, hvem vi er? Og så, det kunne jeg selvfølgelig ikke, så bagefter fik jeg et brev, hvor der stod, gættede du, det var os? I så fald, så kom ned og få en gratis is. Så kun hvis man gættede rigtigt. Ja. Men det er en god måde at få folk... Ah, okay, jeg tror faktisk, uanset om man havde gættet rigtigt eller forkert, så kunne man godt få... Man skulle bare ned med det der gækkebrev, ikke? Ja. Så det er en genial måde at få kunder på, fordi de ved, at børn, de elsker gratis indsyn. Ja, lige præcis. Så hiver det forældrene med, og så køber forældrene en masse ting, så det er jo... Ja, så er det bare sådan, jeg vil have den! Jeg vil have den! Og så græder de, hvis de ikke får det. Jeg tror faktisk lidt, vi har nok clay nu, faktisk. Det tror jeg også. Faktisk, skal vi lige lukke lidt til her?
Ja, det tror jeg. Det er lige når vi har ødelagt helt bjerget. Hvis der vi bare fortsætter med den her farve, så tror jeg, det bliver fint. Ja, bare sådan her. Det er der aldrig nogen, der opdager. Opdager altså, hvad? Ja, det ved jeg ikke. Hvad er det nu, vi laver? Nå, sådan der. Sådan der. Skal vi smutte tilbage til vores kanin? Det som ikke eksisterer endnu, men... Og som faktisk heller ikke er en kanin, men en hare. Ja, det er egentlig ikke... Hvad er forskellen egentlig? Altså... Størrelsen på dens bagben, tror jeg. Og længden på... Men hvis det er det, der er helt overbevist om, at der nok skal være nogle af vores seere, der er helt styr på, så vi vil nok lade være med at sige for meget, fordi ellers er der nok nogen, der mener, vi tager fejl. Altså lige så snart jeg siger noget, så er det som regel forkert, og så fortryder jeg, at jeg sagde det. Ja, jeg kender det godt. Og man ved bare, at man bliver rettet, så det ja, lige man præcis. Bliver dejligt klog af det. Så jeg har lært, at man skal bare lade være med nogensinde at sige noget. Det er derfor, jeg startede på YouTube. Eller, ja, for ikke at sige noget. Ja, lige præcis. Nå, yes. Vi skal ind i den mægtige portal, og så synes jeg, at vi skal begynde på vores smukke hare, kanin, whatever. Ja, så det er sådan lidt. Og så skal der vel være sådan en her, ikke? Jo. Og der, det ligner en lille en. Ja, en meget lille en. Åh, hvor er den smuk, jeg elsker den kobra, mand. Det er nok den mest misdannede hare, jeg nogensinde har bygget. Det er faktisk lidt skræmmende. Jeg kan mærke lige, hvordan vi har lavet begge ører totalt forskellige. Der er ingen ord for det. Den er perfekt. Det er jo det. Nå, nu skal vi lige have lavet det der redstone inde i hovedet, så den rent faktisk kan affyre æg. Og yes. Der er du meget heldig, kobra, fordi det er jeg pissegod til. Mener du det? Nej. Og her ser vi så... Det fantastiske redstone-system inde i harens hoved, som jeg personligt har lavet, hvilket forklarer, hvorfor det ligner det pureste skrald. Men jeg håber, det virker i hvert fald. Koba, han er lige ude at spise aftensmad, for det skal man jo, altså i virkeligheden, ikke? Det er jo sådan ret vigtigt for, at man overlever. Men jeg tænkte, jeg alligevel vise det her frem, mest af alt også, fordi jeg glemte at optage, da vi byggede det, så ja, rip. Men vi skal videre nu, så... Vi placerer vel bare nogle enkelte stacks i hver. Det er vel ikke nødvendigt med fuld, vel? Nej. Nej, det gjorde jeg simpelthen bare ikke, det der. Aktiverer du den lige? Det gjorde jeg simpelthen bare ikke. Ja, jeg deaktiverer den lige med det samme. Det gør nå, jeg. Jeg har smadret noget redstone derop. Ikke nå. Alt for meget. Ikke nok til den slukkede, faktisk. Nu er den slukket. Super. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde der, faktisk. Sådan der. Jeg hader mig selv for det her. Hvor dum kan jeg være, helt seriøst? Jeg har endda bygget en fin bro over. Jamen, jeg tænker slet ikke over sådan noget. Ej, hvad? Du skulle have set mig til min første køretime, der tog jeg ikke sele på. Hvorfor dog ikke det? Jamen, min hjerne var et andet sted, jeg skulle bare ud og køre, så jeg tog ikke sele på. Ja, okay. Jeg tænkte ikke på andet, nu skal jeg køre godt, så tog jeg ikke sele på. Så efter 10 minutter, nej, efter 3 minutter, da vi skulle til at køre ud af det der sted, så siger han sådan, hvad kan jeg få dig til at tage sæde på? Og så siger jeg bare, fuck. Sådan er det jo, altså. Ja, ja. Jeg kan ikke huske det hele. Nej. Nå, sådan der. Har vi fyldt æg i nu? Nej, men jeg tror lige senere, så vil jeg lige løbe over i min base og hente nogle æg, for jeg har alt for mange æg derovre. Så vil jeg lige lægge dem op i haren, fordi der skal fyldes helt op. Han skal oversvømmes. Yes. Skal vi så bare lige fjerne den der bro der? Jeg har lige lavet den større, faktisk. Bare lige for, at man ikke kan miste den, eller hvad? Ja. Ja, okay. Det er smukt. Så er vi tilbage efter at have bygget på det her monstrum af en lækker hare. Og nu skal vi egentlig nå til demonstrationen af... Af mekanikken. Ja. Hey! Oh, det virker jo, men sanden... Det er sgu da genialt. Jamen så... Er meningen egentlig, at der skal komme kyllinger over det hele, når han træder ind her. Så ja. Vi skal lige have puttet nogle flere æg op i de her dispensers. Åh, det kører endnu. Nå, der er en kylling, ja, der trådte på den. Jo. Nå, det er små babyer. Det er jo ikke særlig praktisk. At det er babyer? Nej, at de træder på den. Nå. Fordi hvis de aktiverer den. Det kan jeg godt se. Ja, det er måske meget fedt. Nej, fordi hvis han ikke når den lukker på, så er den tømt inden. Åh ja.
Ej, så skal så vi bare lige have, så skal vi lige lade være med at spawne flere, tror jeg. Jamen, men jeg tror bare, vi skal hæve den en. Så lige for at finde ud af en løsning på det. Men altså, det vi egentlig skal til nu, det er, at vi skal lige færdiggøre det hele, lige give det en afrunding, og så skal vi egentlig levere et skilt, hvor der står, at vi har været forbi og kigge. Og en lille påske her. Ja. Og så skal vi lige have gjort, så den skyder hurtigere, det kan vi sagtens. Jamen, så. Så han virkelig får noget for pengene. For æg i skallen eller et eller andet. Jeg ved, han elsker påske. Hvem elsker ikke påske, så det er fint nok jo. Ja, det er det. Jeg hopper lige ned. Det vi jo også skal have gjort, ikke? For lige her til sidst, det er sådan så, når man træder på den, så er det skulle jeg så ikke have gjort. Nu kommer der bare flere kylder. Ah, okay, de skal lige dræbes bagefter. Men når man træder på den, så skal vi gøre sådan, at den ikke slukker, når man går væk. Så ja. Lige så snart man har trådt på den, så er det bare surt tøv. Så er der bare kylling over det hele. Så er der kæmpe omelet. Åh, de løber stærkt, de der. Omelet, ja, fra kyllinger, det er dejligt. Ja, jeg var lige ved at træde på den. Se. Aktiverede jeg den der? Ja, det gjorde jeg. Ja, det gjorde du. Men jeg prøvede at slukke den. Og du slog lige mig. Au, tak. Men i det mindste, altså den virker nu. Det tog kun cirka 4 timer, ikke? 3 timer. Ja, 8 timer, ja. Ja, 2 dage. Det er omkring. Så 7-8 måneder. Ja. Det er også derfor, det ikke er påske længere. Ja, vi skulle nok have gjort det her for nogle uger siden faktisk, men bedre sent end aldrig, som man siger jo. Så. Det er jo det. Men skal vi ikke sige, at vi lige fikser det sidste her, og så glæder vi os til at se DG blive pranked. Ja, se hans reaktion. Ja, vil du trække af? Jamen, vi vil da sige tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her lidt påskeinspirerede episode. Påske! Og er villige til at kaste dæk ned på den der like-knap, så vi får et like. Og så ses vi næste gang til noget mere Minecraft. Farvel. Hej hej. Så jeg sagde ikke farvel der. Eller hej hej.